Nu er vi altså kommet ud på det hemmelige sted, Dan. Og får en tiltag. Au! Og så er den. Yes! Så. Yes! Nej, der står! Hvad er det? Det er velbund! Nej, der er så bundbind, der var sgu da noget. Hold kæft, det er 10 plus det her. Ej, jeg satte mig ærgerligt. Sådan noget der, den er brugt den over i en sten. Ej. Vi må starte motoren, den. Jeg kan ikke holde den. Nej. Ej, jeg får mig af det her. Det er tørt. Hallo? Det er helt vildt, det her. Ej, hvad det hedder? Ej, jeg har fandme bidehår på, nu er der bunden. Det bliver en ribbe, den bliver ribbe. Den stjæler, du.